ordet talent. Ja. Det er jo en svær størrelse. Det er meget nogle kan være super talentfulde, men aldrig blive til noget. Ja. Og vi ser også det omvendte. Ja. Hvad betyder ordet for dig? Eller hvad betyder talent? Ja, men jeg har fået det der spørgsmål, jeg ved ikke, en milliard gange siden, ikke? Og det er selvfølgelig tit og ofte fra forældre med ambitiøse børn. Ja. Det kan også være ambitiøse forældre. og jeg har selvfølgelig tænkt over det meget, og jeg tror egentlig, at for mig, så vil jeg gerne have lov til at definere talent som evnen til at lægge lag på lag. Det vil sige, at hver eneste gang, man kommer hjem fra træning, så har man forbedret sig en lille bitte smule. Uanset hvad det måtte være, så har man lært lidt. Man er blevet lidt bedre i en eller anden afdeling af det, man laver. Evnen til at kunne lægge på hele tiden er ensbetydende med, at man møder det her loft meget sent. Men der er jo rigtig mange, der møder loftet alt for tidligt. Og det vil sige, at når de så møder det her loft, så lige meget hvad de gør, så kan de ikke udvikle det mere. Og det er jo så der, hvor man siger, at så må talentet har en vis begrænsning. Og man kan ligesom ikke rigtig komme videre. Men dem, som evner at blive ved med at lægge på, det er nok det, jeg vil definere som et talent. Mm. Mm. Og hvad er det, der skal til for at kunne evne hele tiden at lægge på? Man skal i hvert fald være ambitiøs. Man skal ville arbejde for det, man skal tro på det, og man skal jo have en stædighed og arbejde med detaljen. Det, der er jo så fantastisk ved badminton, synes jeg jo, det er, at der er jo tre ting, der ligesom skal kombineres. Du skal jo have det, som en sagde, du skal have hisse i ben. Det vil sige, at det skal gå rigtig, rigtig stærkt. Du skal jo have en meget, meget, meget rolig, stabil arm, der kan virkelig spille under pres. Mm. Og så skal du være helt kølig op i hovedet. Og alle de her tre ting, det skal spille sammen på samme tid, og det er faktisk ikke nemt. Mm.